Der skete jo det, at jeg selv har været i nogle hårde år inden for de sidste 2 år. Fordi for 2 år siden, der dør min mand Per, som jeg egentlig har virksomheden sammen med. Han var produktionsleder på Grundfos, men var jo bestemt meget med i virksomheden. Og der er det klart, at der er jeg jo selv meget fraværende i lang tid. Og der mærker jeg meget konkret, at jeg får alt det tilbage, som jeg selv har forsøgt at give, og det jeg selv har forsøgt at bygge op. Og har en gruppe medarbejdere, som i den grad står last og brast med mig, og som freder mig det, jeg har brug for, og som giver mig det hele. Og som overtager og driver virksomheden til UG. Ikke nok med det, så for et år senere, her nu for et år siden godt og vel, der får jeg selv en hjerneblødning også, så det går jo rigtig godt. Og der er jeg sat helt ud af spillet i 3-4 måneder. Kommer derefter langsomt tilbage. Og der oplever jeg endnu stærkere, at der overtager de helt automatisk, og de gør det brandgodt. Vi har stort set ingen nedgang i ordretilgang, selvom man på sådan en lokal egen her hører, at Spændende Mads leder er blevet alvorligt syg. Og der ville det ellers være meget følsomt, at folk de ville begynde, så ville de ikke turde bestille fester hos os. Men jeg valgte at sende beskederne ud, at jeg var syg, og lynhurtigt så viste det sig også, at folk de fattede tillid, fordi produktet led jo ingen skade af det. Og de medarbejdere, som jeg har i køkkenet, de har løst opgaven fuldt ud. Og vores stil er der ikke lavet om på. Maden er, som den skal være. Arbejdspladsen er, som den skal være. Den bærer igennem på den omsorgsfulde arbejdsplads stadigvæk. Og det er jeg faktisk meget imponeret af, at de klarer det så flot.